Jeg kan varmt anbefale at komme med på kurset her, på grund af to ting, det menneskelige og det fodboldfaglige. Jeg synes, jeg er blevet udfordret på de menneskelige ting, om hvordan jeg håndterer de her børn, som jeg nu har med at gøre. Og også det fodboldfaglige, helt ned til specifikke øvelser, som jeg har taget med. Men også overordnet, hvordan man egentlig bygger træningerne op og sådan over en hel sæson prøver at udvikle de spillere, som jeg nu har med at gøre. Hvad har du fået ud af trænerkæmpe i år? Jamen, jeg har fået en masse gode redskaber med om i min rygsæk. Jeg er blevet meget mere åben, meget mere udadvendt, og jeg er blevet meget mere fokuseret på den enkelte spillers træning. Og så, jamen jeg føler bare, at jeg har rykket mig virkelig 110% fra hvor jeg var, da jeg startede, og så til jeg kom med, og hvordan jeg kommer til den pågældende træning, og hvad jeg har udarbejdet inden, og hvordan jeg får formidlet tingene ud til mine spillere, der føler jeg virkelig, at jeg har rykket mig helt vildt meget. Jeg får en masse værktøjer til at kunne træne, specielt det tekniske, og jeg har fået rigtig mange værktøjer til at kunne tage med hjem tilbage i klubben. Jeg kan anbefale det, fordi det har gjort mig fagligt dygtig træner. Det har givet mig en indsigt i spillerne, som jeg ikke har haft før. Og jeg har helt klart lært at vurdere mine spillere på en helt anden plan end jeg tidligere. Ja, hvad har du personligt lært af kursus i år? Jamen jeg er personligt blevet en helt anden træner end jeg var før. Jeg er blevet en træner på et helt andet niveau end jeg var før. Hvordan er du blevet anderledes som menneske og træner? Jeg er blevet meget mere fokuseret. Ja. Det har givet mig en personlig indsigt, som gør, at jeg er meget mere bevidst om detaljer i fodbolden. Og er mere konkret på den individuelle spiller. Jeg hedder Lars, og jeg arbejder i FCM og uddannet idræt og hjerneforskning osv. Jeg har en baggrund som hjerneforsker, og jeg arbejder i FCM med at udvikle, blandt andet med at udvikle nye læringsmetoder osv. Og i forbindelse med det, er det meningen, at jeg skal undervise nogle af jer, der kommer på det her kursus, i blandt andet perception og hvordan vi laver teknisk træning, hvor vi inkluderer træning af perception. Mit navn er René Petersen, mentaltræner i FC Midtjylland. Det jeg vil tale om på trænerkurset næste år, det er den talentfulde træner. Det handler ikke om talentfulde spillere, det handler først og fremmest om talentfulde træner. Ja. Hej, jeg hedder Søren og er top A træner i klubben, hvor vi arbejder med de ældste akademister og de yngste Superliga-spillere med individuel teknisk træning. Glæder mig til at komme på FCM Trænerakademi og holde et oplæg om lige nøjagtigt det område. Jeg hedder Jeppe Kvist, jeg er fysisk træner fra akademiet. Og her kan I se nogle unge gutter fra Norge, som er ved at blive testet i spring og sprint. På et eller andet tidspunkt, så skal vi have nogle af vores spillere fra vores samarbejdsklub til at kunne springe endnu højere end de gutter her. Så det jeg vil fortælle jer om efter nytår, det er, hvordan vi laver fysisk træning for nogen, som er yngre. Så vi på et tidspunkt kan lægge, eller så vi laver det bedste grundlag for, at vi kommer til at springe højt og løbe rigtig hurtigt.